Kunne man nu ender med at vinde 34-32 efter en kamp, hvor I faktisk bagmod 4-0 undervejs. Hvad gør I ender med at vinde kampen alligevel? Det er forskellige ting. Vi bytter lidt rundt i forsvaret, og vi får Einar ind i forsvaret, som spiller fantastisk god kamp. Og vi har Torsten med flotte redninger. Jeg synes, vi dækker godt op den største del af kampen. I angreb så spiller vi klogt. Vi spiller jo meget 7-6 i den her kamp. Det havde vi jo planlagt, at det kunne vi lande i. Vi mangler jo to nøglespillere i vores angreb, så jeg synes, at holdet skal roses meget for den her indsats og den her fightervilje, udstråling og det, som man har set her. Stemningen her altid til Hansen Arena er fantastisk. Og den opbakning, som vi altid får, den er bare verdensklasse. Og jeg vil bare sige også mange tak til de mange tilskuere, som har sat kampen. Og tilskuerne med til at gøre en forskel for jer? Det hjælper os utrolig meget og støtter os hele tiden i over 60 minutter. Og det betyder bare så utrolig meget for os, og særligt nu. Vi har jo, de mangler jo tre vigtige spillere på holdet, og så var det jo så som forventet, at det bliver en virkelig, virkelig hård kamp og tæt kamp, men vi viser utrolig stor fightervilje og vinder derfor kampen. Ja. Hvordan var det forberedt sig til kampen? Du siger selv lige, at mange af spillere var skadet. Det var meget svært, og vi fik den sidste skade, at man kan sige nogle sekunder, for at vi skulle stoppe her i går. Så det var meget skuffende, at vi fik en skade til, kan man sige. Og det var nok før det, men vi håber, at Junior kommer tilbage efter nogle dage. Det er ikke så alvorligt, tror jeg. Du spillede meget smalt i dag, fordi mange spiller frygteligt, at vi bliver trætte til sidst. Ja, vi spiller jo Sumo 6, og vi har jo begge to streg ind, og vi har fået Einar ind. Vi har jo spillet det med en del spillere, men det er jo unge spillere, som er på bænken og måske ikke klar i det her opgør, som det var her. Det var jo meget, meget svær kamp og hård kamp. Hvad betyder sejren for jer, efter jer tabte to kampe i træk? Den betyder jo utrolig meget. Altså, det betyder altid meget at vinde, og et meget godt hold, som Team Twist er. Det har jo været i, kan man sige, det har haft meget gode resultater i de sidste kampe, så de har været jeg spiller virkelig godt, så som forventet. Vi har jo, vi vidste det, at det kommer til at være meget, meget svær kamp.